Lige nu der sidder vi her i vores butik nede i Langskovscenteret. Formålet med den her butik er at åbne vores skole først og fremmest. Men vi er henne igen lidt i det samme i det her med at samskabe. Resultatet, som vi sidder som skoleledelse og er ansvarlig for, det er, at de her børn, der går på Langskovs skole, bliver bedst muligt uddannet og dannet. Vi henvendte os til det lokale butikscenter og sagde, at vi har en god idé i forhold til at åbne en butik. Nogle af jeres butikker står alligevel tomme. Og hvorfor så ikke skabe noget mere liv? Det vil være en win-win for os alle sammen. Det vil være gavnligt for jer, fordi der kommer flere ned i centret, både børn og unge og måske også forældre. Men for os er det også rigtig vigtigt igen at åbne skolen. Vi bruger den til mange ting. Vi bruger den til udstilling af noget af det, vi laver i billedkunst. Vi bruger den også til caféer, hvor man kan komme ned og drikke en kop kaffe med skolelederen, hvis man har lyst til at sige et eller andet. Vi bruger den også i forhold til almindelig undervisning, hvor børnene kan sidde hernede og blive undervist, og børnene så kan gå ud i centret og sige, prøv at se, vi er i gang med sådan og sådan, og lad dem forsøge at forklare, hvad det er, de er i gang med at lære. Det er der noget læring i sig selv. Men voksne kan også komme ind forbi og kigge, hvad er i gang med. Butikkerne har taget rigtig godt imod det, fordi de netop har oplevet det med, at der kommer noget mere liv hernede. Og jeg vil også sige, at det her er jo kun muligt, fordi at butikkerne også synes, det er en god idé. Og det er også kun muligt, fordi en af de lokale, som jo ejer den her butik, siger, at jeg vil gerne støtte op omkring dannelse og uddannelse, for vi har ikke midlerne til at betale lejen for det her. Så man kan sige, at det er igen den her samskabelse. Han får noget ud af det, trods alt. Vi betaler noget omkring strøm og varme. Men han får jo noget ud af det, fordi der er liv i butikken, og centret som sådan får noget ud af det, fordi der er mennesker til stede.